I juni 2019 skal folketingsvalget senest falde. For mange betyder det valgkampagner, fokus på sociale medier og debatter. For en af kandidaterne er arbejdet allerede gået i gang. Og bag enhver kandidat står en kampagneleder med et stort ansvar. Nu skal vi møde en af dem. Amalie på 22 arbejder frivilligt som kampagneleder for folketingskandidat Henrik Winther. I dag skal hun mere om op på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole i Aarhus for at dele kaffe ud til de studerende. Det er nemlig første gang, han stiller op til Folketinget. Det, der er målet i dag, det er, at vi skal ud og snakke med nogle mennesker. Det er klart, at det her det er en del af en større kampagne, som i sidste ende har til formål at få Henrik valgt ind i Folketinget. Vi må hellere til at komme afsted. Amalie er medlem af partiet Radikale Venstre, og det er en af grundene til, at hun har valgt at hjælpe Henrik med hans kampagne. Om lidt kommer Henrik og henter hende, og så går turen ud på Journalisthøjskolen, hvor den varme kaffe skal deles ud. I dag der er vi ikke så mange ude og lave kampagne, så det vil sige, der kommer jeg nok til at være en af dem, der er lidt mere i front. Så hjælper jeg med at opdatere SoMe og sørge for, at vi også er på der. Med en travl hverdag må selv transporttiden bruges på detaljer i kampagnen. Og her til morgen kan et læserbrev lige klemmes ind, inden dagens møde med de studerende starter. Og her er rollefordelingen klar. Min opgave er at sørge for, at det kommer i aviserne. Din opgave er så at ændre det, når du kommer ind. Præcis. Lige præcis. Efter ankomsten går arbejdet med de sociale medier i gang. Godmorgen. Det er onsdag morgen. Vi er på Journalisthøjskolen, Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Det er cool. Lige nu der står jeg op der til Henriks Instagram. Jeg ville så gerne være god til de her ting. Altså, jeg ville gerne være sådan nogen, der sådan kunne lave noget sjovt. Det er jeg bare overhovedet ikke. Kaffen er her. Værsgo. Godmorgen. Mælk i. Ja, bare en lille squat. Tak for det. Jeg kan godt blive nervøs for, om jeg gør tingene godt nok. Også fordi man bliver målt på en helt anden måde. Bliver han valgt ind, eller bliver han ikke valgt ind? Altså, er det succes, eller fejlede vi? Altså, det at lave sådan en kampagne her er i høj grad en holdindsats. Så det, at Amalie er her, er uvurderligt i min kampagne. Simpelthen uvurderligt. Da alle de studerende har fået kaffe og en morgenhilsen med på vejen, pakker Amalie og holdet sammen. Morgens kampagnearbejde er klaret. Jeg synes, det har været en god dag, om end der ikke var lige så mange studerende, som vi havde håbet på. Vi kommer igen en anden gang, så vi skal nok nå at snakke med dem, vi ikke fik snakket med i dag.